at diplomatiet altså er på prøvet i forsøget på at lægge en dæmper på den eskalerende konflikt, og muligvis så står politiske strømninger i Israel i vejen for en omgående nedtrapning, det fortæller Kristi Dagbladets korrespondent i Israel. Der sker noget, og der er forhandlinger bag kulissen, men officielt er der ikke rigtig noget gennembrud, og det har der ikke været indtil videre. Der kommer forskellige forslag på bordet, men det er som om det diplomatiet stadigvæk er en lille smule. De får i hvert fald rigeligt at spise, de der fire der er. De får så meget, at der er ingen, der gider røre sig. Der er ingen mor eller børn nærmest. Og hvis jeg tager og siger, at vi skal G-O-C-U-R, så skal hun nok komme op. Jeg tror I nok, Lærke, hun er gået væk, men hun er lige der. Hun stod lige udenfor. Der er ingen fare for, at hun går væk. Men den ting er nu ændret. TV2 har fået en aftenskorrespondent, som giver udtryk for, at verdens interesse, eller mange stormagters interesse, samler sig omkring Nordpolen. Og når det mig hedder vores nye arktiske korrespondent, og Jesper Sejmen, de står ved Arktis Pakhus. En af de ting, som jo faktisk ikke er i Arktisk Råds remit at diskutere, det er sikkerhed. Hvordan, hvilken rolle spiller sikkerhed, når de mødes på sådan? Jamen, det kommer jo til. Som Mette Frederiksen siger her, at USA har meldt sig ind i verdenssamfundet igen. Og så set med danske briller, så har vi også, så har de to også brugt meget tid på hele den situation, der er i Arktis lige for tid. Jo godt, Lærke. Du er dygtig at passe børnene. Jo godt, Lærke. Du er dygtig at passe børnene. Så er det dagen, hvor de bliver 3 uger. Lige om lidt. Og I kommer på besøg. 6 dage. Er den blå? Ja. Ja. Så er den grønne. Og så er det Rita, der er fræk at gøre på bordet. Det må man ikke. Rita, gå ned, det må man ikke. Så det bliver meget, meget spændende.